Så er vi kommet indenfor i Buskult ved Markerød, Kronobergs Læn, uden for Hinderød. Et gammelt torp med aner fra midten, slutningen af 1800-tallet. Cirka 70 kvadratmeter beboelse, plus en udestue og plus cirka 15 kvadratmeters udnyttet loft på første salen. Så der kunne blive en 85-90 stykker i alt, hvis man ved det. Her er vi inde i altræen. Der er et helt stykke fundament med fliser på. Som man kan se, så er der gamle elinstallationer med blyledninger. Det er sådan set okay, så længe man ikke begynder at pille i det. Så det er stadigvæk lovligt, men selvfølgelig er noget, man bør kigge på på et tidspunkt i forbindelse med renoveringen. Så er der et toiletrum. Der er koldt vand indlagt, ikke varmt vand. Men det er jo relativt nemt at gøre, hvor lagt ind med en vandvarmer. Nyt WC. Det her forværelse er renoveret. Der er helt støbt også herinde. Og der har engang siddet, eller været et sådan lille sædebadekar her under trappen. Og som jeg ser, så er det lidt stramt at få plads der. Man kunne måske lige klemme en lille bruser ind, men det er nok bedre med et badekar, eller at man laver en tilbygning til badeværelset. Afløbet, som jeg sagde, det udvendige filmklip, er ikke godkendt, så det skal man regne med, skal laves op på et tidspunkt. Og det kan sælger sikkert også hjælpe med. Så går vi ind i køkkenet. Der er vinyl på gulvet, og det buler lidt forskellige retninger. Det er jo et gammelt hus, men det bør man selvfølgelig pille af og komme ned til de gamle gulvplanker, der sikkert ligger nedenunder. Gammelt køleskab, gammelt elkomfur, så er der et æblesbrug brændekomfur og en bagovn. Skorsten og ildsted er blevet kontrolleret og godkendt senest 2011. Det er stadigvæk i orden, bortset fra en lille brændeovn der er på første sal, som ikke har været i brug i mange, mange år. Man kan se gamle 50'er skabe, sædeplads, gode koblede vinduer i hele huset. De er renoveret og malet udvendigt, så de er i orden. Der er forskellige slags plader i loftet, men der gemmer sig jo planker ovenover, så man vil pille dem frem. Mange af spejldørene er også bevaret. Man kan se, her er en af dem. Se, der er sat en masonit på, som man gjorde der i 50'erne, for at gemme det væk. Men der gemmer sig altså en spejldør bagved, så man lige vil pille dem frem. Så er der fadebord. Det kunne man for eksempel bruge som bruserum i fremtiden, hvis man har lyst. Så kommer vi ind i den ene stue, eller soveværelse, hvor man vil bruge det til. Også vinyl på gulvet, som man kan se, har det givet sig der i fugerne. Ældre tapeter. Plader i loftet. Men det handler sådan lidt mere bare om at skalle af og male og få det gamle frem igen, så meget man nu kan. Men rummet er fint. Loftshøjden er fornuftigt. Alderen taget i betragtning, der er vel en 2,10 cirka. Og så er der en brændeovn, huskvarner, der er koblet til en gammel kakkelovn, rørspis. Og så er der et sjovt indbygget skab her. Endnu en spejldør med den gamle håndtag bevaret. Det er det, I gerne var inde. Og her kan man så se det gamle gulv, der ligger og gemmer sig nedenunder, hvis man vil pille det frem igen. Så det kan blive pænt. Så er der en gammel dør, der har fået bemaling på for at se finere ud, end hvad den er. Gamle beslag, der tyder på, at det er rigtig gammelt. Alternativt, at man har brugt genbrugsmaterialer. Det gjorde man dengang også. Her kan man se, der er man sat masonit på i stuen, for der skal du være slet fint. Det kan man jo mene om, at man synes. Og så er der nogle sjove gamle tapeter. Og her har vi så en tilbygget udestue. Man kan sidde og forlænge sæsonen. Her er der kun enkelt glas vinduer. Men det gør nok heller ikke så meget. Det er jo mest til sommerbrug. Ellers kan man jo sætte nogle forsatsruder på, og en luftvarmepumpe for eksempel. Han befaler jo altid, i stedet for den gammeldags elvarme. God stor stue, cirka 5-6 kvadratmeter. Og så kommer vi ind i den rigtige stue, finstuen. Der er skiftet trægulv, det er nyere dato. Og der er spændpap i loftet, hvor det gamle plankeloft gemmer sig ovenover. Det er ikke så pænt, så det bør man nok også skære ned simpelthen med en hobbykniv og få en hel masse savsmuld i hovedet. Det er, hvad der hører til. Gammeldags elradiatorer, som jeg sagde, så en luftvarmepumpe, en inverter, ville være en meget bedre idé. Især hvis man har tænkt sig at lade huset stå lidt opvarmet med strøm om vinteren. Med et godt stort rum, med en nyere jøtul, pejs, brændeovn, glaslue. Den ser vældig fin ud, og den er godkendt af skorstensfejeren. Så den er klar til at tage i brug. Og så er der igen masonitskive på en gammel spejldør. Og her har man sat noget 50'er på som håndtag. Og det kunne man jo genetablere. Man kan se, at det afslører sig på den lille samling der, den gamle dør. Så går vi lige ovenpå. Samme historie her, masonit på spejldør.
Okay, trappe op. Og man så har bygget med lige vægge her, der kunne man jo indrette, rive den skillevæg ned og indrette hele vejen ud. Få tømmervæggene frem. Det er vist en gammel vandvarmer, den der. Jeg tror ikke, den bliver brugt til noget mere. Men der kan man i hvert fald se den liggende tømmerkonstruktion, som huset er bygget af. Stablet, tiløksede tømmerstolper simpelthen. Så der er installationer. Det ser også fornuftigt ud. Som sagt, ledningerne er jo gamle. Og så er der et indrettet soveværelse heroppe på loftet. Gammeldags linoleum, og så har man lagt noget tæppe ovenpå. Og her er den før omtalte Viking brændeovn. Den tror jeg ikke er godkendt. Der mangler noget ildfast plade foran, og den skal lige tjekkes. Men hvis man vil bruge den. Så kommer vi ind i den mørke del. Jeg ved ikke, man kan se så meget, men der er skorstenen her i hvert fald. Overliggeren hen til. Støttet op med noget modsten, og derfor synes den ser lidt tvivlsom ud. Men det må man lige tjekke. Ellers ser det fornuftigt ud. Tydelige, store, flotte, liggende tømmerbjælker kan man jo se her. Og så er der det her uindrettede, eller sommerrum. Op i kip, og man kan se rygårdskonstruktionen, de tre kraftige bjælker der, der tyder på, at det er et rigtig gammelt hus i grund og bund, som sikkert er blevet bygget til og om i årenes løb. Og der kan man se plankerne, tømmer, væggen, der er isoleret med mos mellem. Nu er det lidt mørkt, så man kan se det på filmen. Men det er et rigtig fedt rum, det her. Og der kunne man jo lave det samme, stort set, ud af det andet, hvis man bare skaller det af og indretter ud. Fjerner de der lige vægge, som svenskerne har haft en deal om. Det var det hele. Men spørg os gerne til råds. Så kan vi sikkert hjælpe med mange gode tips og idéer.